Hej, jeg hedder Sofus, og jeg vil lave min aflevering 4,2. Og det handler om redoxreaktioner, dannelsen af rust på sådan en iltningstrappe her, som de har på vandværkerne. Og den reaktion, der sker, det er, at jernet på iltningstrappen, det går i kontakt med noget ilt, og dermed så bliver det lidt omdannet til rust. Og jeg skal forklare afstemningen af denne reaktion ved hjælp af oxidationstal og ladninger. Så det vi kigger på, det er oxidationstal først. Og vi ser, at jern 2 her, den har en ladning på plus 2, fordi den har, eller en oxidationstal på plus 2, fordi den har en ladning på plus 2. Og dioxygen her, den har en ladning på, eller en oxidationstal på 0, fordi den står alene. Herover i rustmolekylet, eller hvad man skal sige, så har oxygen jo fået oxidationstal på minus 2, fordi at den nu begynder at dele modtage, altså næsten modtage elektronerne. Så det vil sige, at vi har ladning på minus 2, minus 4, plus 1, det giver minus 3, og derfor så skal jern så have en ladning på plus 3, for at det giver op og bliver neutral, som den jo er. Så vi ser, at oxidationstallet på jern, det er plus 2, bliver til plus 3, så det vil sige, at det stiger med 1, og for oxygen, så bliver det fra 0 til minus 2. Og ændringen af oxidationstallet i sådan en redoxreaktion her, den skal helst være lige, fordi at de elektroner, som ligesom bliver overført, eller næsten overført, de skal jo komme et eller andet sted fra, modsat dem, der bliver optaget, skal også komme et eller andet sted fra. Så det vil sige, at vi skal sætte en koefficient foran et eller andet. Og det kunne fristes til at tro, at vi skulle sætte et total foran Fe, fordi at så blev det her ganget med 2, og så blev det 2, 2. Men det vi kan se, det er, at det er jo faktisk dioxygen. Og der kommer 2 oxygen ud af det her. Så det vil sige, at vi skal have et eller andet antal jern, som afgiver elektroner til, at 2 oxygen kan modtage 2 elektroner hver. Og det er 4. Så kigger vi på ladningen. Vi har en ladning på plus 2 her, og der er 4 af dem, så det vil sige, at vi får en ladning på plus 8, og herover har vi ikke nogen ladning, så den er 0. Så det vil sige, at ladningen den går fra plus 8 til 0, og altså bliver 8 mindre. Og den måde vi løser det på, det er, at vi tilfører 8 hydroxid på venstre side, og vi supplerer med vand på højre, for at det går op. Og det gør det så her. Næste opgave, der har vi sådan en lille jernplade her, og der er en vanddråbe ovenpå. Og vi kan se, at der er nogle forskellige indikatorer. Der er sådan en phenolphthalein-indikator, som viser, at der er hydroxidioner. Og i midten, så ser vi, at der er sådan en berlinerblå farve, og den kommer af sådan en blanding mellem jern 2 og jern 3 ioner. Og hvorfor ser det så sådan ud? Det er spørgsmålet. Og det giver mening, når vi kigger på den her tegning her. Fordi vi ser, at det er sådan, at når der kommer noget vand og noget ilt, så begynder jernet at oxidere, og det kunne det fx gøre lige her. Og det bliver så de her jern 2 ioner. Men der er jo, når de gør det, så er der nogle elektroner i overskud. Og jern er bygget på den måde, at jern kan transportere elektronerne væk. Eller kan i hvert fald transportere dem. Og hvorfor de lige så bliver transporteret væk fra hinanden, det må være fordi, at elektroner ikke gider at være der, hvor der er mange andre elektroner, så de fiser væk, hvor der ikke er så mange. Og lige her er der jo rigtig mange, fordi her begynder jernet at oxidere. Så det vil sige, at de transporteres væk, indtil de rammer et sted, hvor der er noget dioxygen og noget vand. Og så vil den her dioxygen vil så reducere, og sammen med vand, så vil det så blive til nogle hydroxidioner. Så grunden til, at der er jernet her giver mulighed for, at oxidationen af jernet til jern 2 og reduktionen af dioxygen kan ske 2 forskellige steder. Og hvorfor det så lige er i midten, at der kommer jern, eller at jernet oxiderer, det er måske fordi, at det er det første og hurtigste sted, at jernet begynder at oxidere.